Så jeg ender døren igen. Og hvad er lille? Skal lige pakke ud, så skal lave en video bagefter. En lille hall. Lad os lige få den her tunge rygsæk af min ryg her. Skal nu det tøj af her. Jeg fik slæbt 5 store kugler herhjemme. Og fik to med at sætte. Nu mit Mastercard blev afvist, der blev jeg ikke ved med at være penge på. Jo. Jeg har også købt sådan en der. Købt den der til 90 kroner også. Jo. Jeg har også købt 2 andre sandblade med Lego. Jo. Plus jeg har været hjemme og også købt den ene gang for en uge siden. Det blev nærmest 300 kroner. Jo. Chips, jeg var også hjemme i går. Jo. Blev 90 kroner. Jeg blev ikke ved med, hvad der er. Kun 1000. Når jeg betalte de der 1500 på min min ene kasker lige der, så er der jo kun cirka 1000 kroner, jeg kan bruge igen, ja. Nej, når jeg betalte det der afdrag 1500, så bliver der trukket rente 400-500 kroner eller så. Eller 300-400 rente. Så er der lidt over 1000, jeg bruger. Men det går jo hurtigt, når jeg bruger mange 100 kroner gange her. Min lønkonto er også tom her. Jeg har købt de der computerchips. Yes, men jeg åbner ikke nu, fordi jeg fortsætter lige lidt med det der engelske. Så nu har jeg cola til mange dage. Jeg går lige de lange bukser af her. Og en sokker af. Jeg skal lige have mine shorts på igen. Ja, så skal jeg også uploade det her. Det hopper jo ikke online på YouTube af sig selv. Så skal jeg jo sidde nærmest en halv time bagefter. Og lige få det her offentligt. Yes, jeg ved ikke om jeg fik skiftet mine briller, det gjorde jeg vist. Yes, men jeg vil lave en ny video.